Hej alle sammen, og velkommen til det 5. afsnit af denne serie, hvor jeg vil fortælle jer lidt om danske udtryk og vendinger. I hvert afsnit vil jeg beskrive 4 populære udtryk og forklare jer, hvad de betyder. Det første udtryk i dag hedder løgn og latin, og hvad betyder så det? Vendingen løgn og latin bruger vi, når vi taler om en særlig kraftig løgn eller om noget uforståeligt sludder. Indtil reformationen i 1536, hvor Danmark blev et protestantisk land, brugte præsterne i kirken mange latinske ord, som almindelige mennesker ikke forstod. Det var magthavernes eller elitens sprog, som de kunne bruge til at undertrykke eller vildlede andre lavere stående mennesker med. Latin var også forbundet med uddannede mennesker fra den akademiske verden på landets universiteter og højere læreanstalter. Det var latinske munke og nonner, som bragte det latinske sprog fra Romerriget via Tyskland til Danmark omkring 900-årene. Indtil 1600-tallet var latin det officielle skriftsprog overalt i Europa. Det ser vi stadig spor af i det danske sprog, hvor mange ord har deres rødder i latin. Et eksempel er det lille ps, som vi kan bruge sidst i et brev. Det er latin og står for postscriptum, som betyder efterskrift. Løgn og latin er altså en vending, som vi bruger til at beskrive informationer, der ikke giver mening for almindelige mennesker. Det kan også beskrive særligt grove løgne og kan bruges anklagende mod mennesker, der prøver at overbevise andre om usandheder. Den danske forfatter Ludvig Holberg, som levede fra 1684 til 1745, blev blandt andet kendt for sine sarkastiske portrætter af eliten og deres brug af latin. I komedien Jeppe på bjerget beskriver han for eksempel en advokat, som taler så meget latin, at ingen forstår ham. Udtrykket er stadig meget brugt i dag. Vi ser og hører det især i beskrivelser af brudte løfter og tomme ord. Hvis din chef for eksempel har lovet dig en forfremmelse, som du alligevel ikke får, kan du sige, min chefs ord var bare løgn og latin. Eller hvis en politiker lover en masse i en valgkamp, men ikke leverer efter valget, kan du sige, ministerens valgløfter var ikke andet end løgn og latin. Det næste udtryk hedder at være løs på tråden. Det er en vending, vi bruger til at beskrive et menneske, som har mere end én intim partner, eller som ofte skifter sine partnere ud. Historisk set er det især kvinder, vendingen er blevet brugt om, men i dag kan du også høre den brugt i beskrivelser af mænd. Vendingen stammer fra 1600-tallet, hvor man anvendte den til at beskrive kvinder, der ikke var særlig grundige med deres syarbejde. De producerede derfor tøj og linned af dårlig kvalitet, da deres ting var alt for løse. Siden blev det brugt i overført betydning om kvinder med et måske lidt for aktivt kærlighedsliv. Udtrykket at være løs på tråden bliver ofte forvekslet med 2 andre danske udtryk.
Det ene hedder at slå på tråden, og det betyder noget helt andet. Her symboliserer tråden ikke et løst forhold til intimitet, men derimod en gammeldags telefonledning, og vi bruger udtrykket, når vi henviser til en telefonsamtale. Hvis en ven for eksempel siger til dig, jeg slår på tråden i morgen, betyder det, at du kan vente et telefonopkald fra den ven den følgende dag. Det andet udtryk, som ofte skaber forvirring, hedder en kurre på tråden. Det bruges, når to ellers gode venner er kommet op at skændes og ikke længere taler sammen. Så kan du sige, der er kommet en kurre på tråden imellem dem, så de er blevet uvenner. Her henviser tråden altså også til kommunikation eller til en samtale mellem to mennesker, men i dette tilfælde fungerer kommunikationen ikke mere. Udtrykket at være løs på tråden kan du altså bruge i beskrivelsen af et menneske, som har svært ved at binde sig til en intim partner. For eksempel kan du sige, Lars har så mange kærester, så han er lidt løs på tråden. Du kan også sige, jeg tror aldrig Karoline bliver gift, for hun er løs på tråden. Vores tredje vending i denne del hedder at meje sig ud, og hvis du synes ordet meje minder dig om ordet for måneden maj, så har du helt ret. Udtrykket betyder at pynte sig, og det er forbundet med foråret. I det gamle bondesamfund var maj måned det tidspunkt, hvor man fejrede sommerens komme. Det gjorde man på mange måder. Blandt andet hentede man friske bøgegrene ind fra skoven, som man pyntede byen med, og man holdt optog eller parader gennem byen. Det hed at ride maj i by. Desuden dekorerede man kirken og rejste en stang på byens vigtigste samlingsplads. Den hed en majstang og blev pyntet med grønt løv, blomster og kranse. Stangen er et frugtbarhedssymbol, som kan spores tilbage til den tidlige middelalder, og selvom den i dag er mere almindelig i Sverige, bruger vi den stadig visse steder i Danmark. Som en del af majfestlighederne valgte man før i tiden også en majgreve og en majbrud, som var en ung mand og en ung kvinde, der skulle lede optoget gennem byen. Udtrykket at meje sig ud betyder altså at pynte sig, men det bruges ofte sarkastisk til at beskrive et menneske, som har pyntet sig lidt for meget, eller måske klædt sig lidt for fint på til en fest eller en anden social begivenhed. Vendingen bruges både om mænd og kvinder. Den forveksles ofte med udtrykket at klæde sig ud, men de to udtryk er ikke synonymer. At klæde sig ud betyder det samme som at tage et kostume på, så det kan du bruge til at beskrive, hvad mange gør til fastelavn og Halloween. Et kostume hedder også en udklædning på dansk. Hvis du for eksempel skal beskrive en kendt person på den røde løber, som har pyntet sig lidt for meget, måske med for meget make-up, kan du derfor sige, filmstjernen havde virkelig mejet sig ud. Eller hvis en gæst til en fest har for fint tøj på, kan du sige, han kom til min havefest i kjole og hvidt, så han var lidt for mejet ud. Husk dog, at udtrykket er negativt ladet, altså ikke et kompliment. Vores sidste udtryk hedder at male fanden på væggen.
og det betyder, at man forestiller sig alle mulige ulykker, inden de er sket, og derfor kun tænker på, hvordan noget kan gå galt. Talemåden har sin oprindelse i gamle kalkmalerier på væggene i de nordiske kirker. Kirkerne havde disse billeder af fanden på væggen for at advare om, hvad der skete, hvis kirkegængerne ikke levede som ordentlige kristne og overholdt kirkens bud. Udtrykket findes også på andre sprog end dansk, som for eksempel tysk og svensk. Hvor det helt præcist stammer fra, ligger ikke helt fast. En forklaring er knyttet til en myte om Martin Luther, og den fortæller, hvordan Luther kastede blæk efter djævlen. Blækket blev siddende på væggen og skabte dermed et billede af fanden selv. Dette skulle være sket i Wartburg i Tyskland i 1521, så nogle mener udtrykket om at male fanden på væggen stammer derfra. Historien om Luther er dog højst sandsynligt en vandrehistorie, og der er sprogligt belæg for, at udtrykket var kendt før 1521. Mennesker uden for Guds hus måtte ikke male fanden på væggen, fordi det blev anset som en invitation til djævlen. Ved at male et billede af ham på væggen, inviterede man ham til at tage bolig i huset. Det har fået nogle mennesker til at tro, den oprindelige vending må have heddet at mane fanden på væggen. At mane er et gammelt dansk ord, som betyder at påkalde nogen eller at kalde nogen frem, for eksempel gennem besværgelser eller religiøse ritualer. Der findes dog ingen sproglige beviser på, at det oprindelige ord var at mane. Udtrykket at male fanden på væggen beskriver noget, man forestiller sig, altså mørke tanker, ikke mørke handlinger eller ritualer. Du kan bruge udtrykket i beskrivelser af andres reaktioner på nye situationer. For eksempel kan du sige, han er ikke optimist og skal altid male fanden på væggen. Du kan også bruge vendingen som en advarsel til andre, der tænker lidt for negativt. For eksempel, det skal nok gå, så lad være med at male fanden på væggen. Det var så slut på det 5. afsnit i denne serie om danske udtryk og vendinger. Jeg er tilbage igen snart. Hej hej! If you would like to support my work making these recordings, please consider becoming one of my patrons by clicking the link to my Patreon profile in the video description below. Also, remember to like this video and subscribe to my channel for more. Thank you!